Søndag den 5. juni, der var et stort arrangement i Gentofte Fugleskydning. Og ligesom for at tage os med på en lille tur gennem det, jamen så ringer vi op til nogle spændende personligheder. Og en af dem, jeg har ringet op til, det er faktisk direktøren for Gentofte Hotel, Peter Borup. Og Peter, du er med på telefonen. Rigtig hjertelig velkommen. Tusind tak. Og Peter, jeg må lige først og fremmest høre dig, for vi skal snakke en lille smule om dit hotel med fugleskydningen. Men hvordan var det i søndags, din rolle? Hvad var det, du lavede præcis der? Jamen, der må jeg jo sige, der er jeg jo nærmest på arbejde. Der dyrker jeg min elskede værtsrolle. Ja. Og havde fornøjelsen at tage imod alle medlemmerne af foreningen, da de kom til hotellet der, hvad var den, 6:30, 7:15 til velkomstdrink. Så der havde de jo så været i gang hele dagen, kan man sige, siden tidlig morgenstund. Hold da op. Men så er de lige hjemme og klæder om, og damerne mødte op i flotte råber og mænd i smoking. Sådan. Men de var friske alligevel, deltagerne. De var friske, de var glade, de var måske lidt vel solbrændte. Men humøret var højt, og det var en fornøjelse at tage imod dem. Og hvad var det så for et arrangement, Peter, I havde legnet op til dem? Kan du fortælle os lidt om det? Jamen, det er jo et arrangement, som borgerforeningen har, i samarbejde med hotellet, har planlagt igennem lang, lang tid. Og det er jo sådan et klassisk, fint middagsarrangement, hvor de får en fireretter mad og gode vine, og der er levende musik, og sådan lidt halvhøjtideligt, kan man godt sige, men i kraft af, at de søde mennesker har været i gang hele dagen, så er de også sådan dejligt uformelle og afslappede. Ja, og når du siger levende musik, Peter, hvad er det så for en stil, I kører musik? Jeg tænker, når det skal være lidt højtidligt, som du siger. Ja, nej, men altså, så højtidligt kan man heller ikke sige, det er. Det var en keyboardspiller, ja, okay. Som kom lidt af hvert. Ah, hvor godt. Og, hvor, ja, ja. Og hvordan så var, hvor længe blev folk ved på sådan en aften, jeg tænker, når man har været i gang siden morgenstunden? Ja, den krypter på den anden side af midnat. Nå, så de kunne godt holde den kørende. Ja, nu skal jeg lige passe på med, hvad jeg siger, fordi jeg må indrømme, jeg blev ikke selv til det sidste. Det er jo travlt, ikke? Altså, du har vel også haft travlt, når du har haft værtsrollen. Ja, det er rigtigt, men travlt og travlt, det er jo fordelen ved at være direktør. Det er ikke mig, der skal stå og lave al maden, det er ikke mig, der skal servere den. Jeg kan tillade mig bare at tage imod og gå rundt og nu som gæsterne og høre, om de har det godt, og få bekræftet, at maden smager dejligt. Og det synes de, den gjorde? Det synes de. Men Peter, Gentofte Hotel har jo også været en medspiller i fugleskydningen, fordi at på jeres hotel, der har I nogle flotte, ja, hvad kalder man det, skjolde, som symboliserer noget. Kan du ikke også fortælle os lidt om det? Ja, det er rigtigt. Ja. Altså, en af overskrifterne ved dagen i søndags er jo netop at kåre årets fuglekonge. Og det er altså en, der har ramt de her træfugle bedst. Og der er så årets fuglekonge får så laver selv et lille skjold, som er, hvad er det? Det er nok en 30x25 cm, men altså formet som et skjold med personens kendetegn. Altså det kunne være, lad os sige, det var den lokale VVS-mester, jamen så vil der måske være en møtrik og et eller andet stykke værktøj, plus et eller andet, der måske refererer, lad os sige, han er jæger, så vil der måske være en riffel på, også noget, der refererer til hans hobby. Ja. Og så er det lavet smukt og i nogle gode farver og meget personligt, og så står der selvfølgelig årstal og vinderens navn. Og dem har vi altså over 100 af hængende her på hotellet til offentlig skue. Og det er jo altså virkelig en historisk spændende ting at kigge på de her skjolde. Og det er jo så også noget, man kan opleve, når man kommer hos jer på Gentofte Hotel. Helt sikkert. Man skal lige gå op ad vores hovedtrappe, hænger op på første sal, hvor de fleste af vores store selskabslokaler ligger. Og hvordan er det i øvrigt, Peter? Jeg har hørt en lille smule om, at før i tiden med fugleskydningen, der var det noget med, man skød ude i, jamen det var noget med faktisk, hvor der en god ven af os, der sagde, at det var ude i en slags, jeres slags baghave, hvor der nu er en værelsesfløj, der blev skudt i gammel tid. Det er fuldstændig rigtigt. Hæ? Og vi har jo faktisk nogle film helt tilbage fra 1936 og 1948, nogle fantastiske film, der dokumenterer dette. altså, der var simpelthen en græsplæne. Nu sidder jeg her på mit kontor på Gentofte Hotel og kigger ud på vores pæne, pæne, velholdte parkeringsplads. Og jeg sidder faktisk i den fløj, den værelsesfløj,
som du omtaler. Ja. Og her lå jo så indtil jeg vil gætte på 70'erne, der lå en græsplæne. Okay. Og det var så her, hvor man skød og også indtog dagens andet måltid, nemlig frokosten. Sådan. Og så igen aftensmad. Det er jo sjovt at tænke på, at helt op til 76, sikkert, der har været gang i det, ikke? Ja. Men hvor længe har du ligesom egentlig, Peter, haft rollen af at være med her i det her fugleskydning og være vært for det her? Jamen, det har jeg jo så været de par år, jeg har været på Gentofte Hotel, som jo er en del af Arp Hansen hotelkæden. Det var faktisk det første hotel, den gamle Arp Hansen, han købte i 1960, og det var det, der startede hele Arp Hansen-kæden. Og jeg har så arbejdet 13 år som hoteldirektør i koncernen og været på forskellige hoteller, og fik så den lykke for et par år siden også at få Gentofte Hotel under mine fuglevinger. Ja, var du god. Tak. Men skulle du også lige vende dig til i starten, det der at være vært for sådan noget her fugleskydning, som man jo siger traditionelt? Jamen, altså man må sige, nu har jeg stort set hele mit liv været direktør for hoteller i Indre By. Mm. Og det er jo så charmerende at komme helt ud til Gentofte, selvom det kun ligger 10 minutter fra Rådhuspladsen. Fordi det er en helt anden atmosfære, det er en helt anden nærhed, du har med gæsterne og kunderne. Og ikke mindst borgerforeningen, som jo danner grundlag for skydeforeningen. Det er jo alle de lokale, det er jo alle dem, der, og de kender jo hinanden, og de kan fortælle mig nogle fantastiske historier om Gentofte. Ikke bare hotellet, men altså om byen og... Og mange af dem har jo boet her igennem flere generationer. Så for mig er det jo, altså det er jo så morsomt at have, nu kalder jeg det gæster med kunder, som er mere end bare nogen, der kommer og spiser og går igen og siger tak for mad, og det var godt. Men som også har en historie med. Og det må man jo sige er rigtig, rigtig spændende og sjovt at tænke på, at det går så mange år tilbage, og alle er stadigvæk den dag i dag, at du og Gentofte Hotel er en rigtig vigtig medspiller på det her område. Det håber jeg da. Det håber jeg da, vi er. Du sagde også det her med filmen, Peter. Du har set nogle gamle film. Der blev også lavet en film i Søndags. Ham skal vi snakke med om lidt. Michael Jens, som er en fotograf. Hvordan synes du om det, at der bliver lavet en helt ny film, hvor I også bliver featured, gætter jeg på? Jamen, jeg kan jo kun klappe. Jeg kan jo kun være lykkelig for det. Ja. Det er jo fantastisk, fordi netop på de her gamle film, som for øvrigt er en fantastisk god kvalitet, fra 1936 og 48. Altså, der ser man jo Gentofte Hotel, og det ligner jo sig selv ud over den her moderne værelsesfløj, vi fik bygget på, men som du ikke kan se fra gaden. Så ligner det jo sig selv, og jeg synes jo, det er jo så flot et initiativ af frivillige kræfter. De sørger for, at der nu bliver lavet en ny film. Så vi nu har 36, 48 og så 2016. Ej, det er jo helt unikt, Peter. Den skal man altså bare holde øje med. Og så vil jeg jo, Peter, gerne sige rigtig, rigtig mange tak til dig, for at du lige ville stille op og fortælle lidt om det her, den her flotte begivenhed. Det er sandelig mig, der takker for, at I har ringet. Og så kan vi vel bare, hvis vi ikke tager munden for fuld, sige, at man allerede kan glæde sig til 2017, hvor jeg gætter på, at I også står i spidsen med den store menu om aftenen. Ellers så bliver jeg ked af det. Og med de ord, så vil jeg sige til direktør for Gentofte Hotel, Peter Borup, rigtig, rigtig god sommer, Peter, og tak for en dejlig snak. Tak, og i lige måde, Robin.